Hej derhjemme. Så er klokken 9:15 her på Camping Campi i Frankrig. Det er lige hvad den er. Og vi har fået lidt god mad og snakket med en englænder. Jeg ved ikke, om du kalder det god mad? Nej, det var faktisk rigtig dårlig mad, men vi har snakket med en englænder. Det var godt. Ja, vi har faktisk mødt en rigtig flink indlænder. Han skal også til Paris og se turen ende. Så Endda en englænder, som går meget op i forretningslivet i England og hjælper andre virksomheder, der har problemer med økonomi og finansielle ting osv. Rigtig, rigtig spændende kontakt, vi har fået os. Meget overraskende. sådan er det. Netværk er vejen til succes, som man siger. Det har vi fundet ud af. Det vidste vi godt i forvejen. Ja, det vidste vi godt. Selvfølgelig gør vi det. Vi er jo skarpe. Vi kommer jo fra Erhvervsakademiet Lillebælt. Det er jo det. Fy for en skævel. Det er jo ikke tilfældigt. Men en god dag i dag. Godt nok lidt længere, end vi havde regnet med. Ja, altså der er kun 45 til hotellet i morgen på GPS'en. Men det skal nok blive endnu længere. Det tager hele dagen at komme derind i morgen. Vi er sådan set rimelig overbevist om, selvom der kun er 45 km. Det lyder åndssvagt, men vi kan ikke køre på de store veje med cyklerne, det siger sig selv, så vi er nødt til at finde de små landveje, og det er ikke til at plukke ind på GPS'en, og vi har ikke noget kort. Så det bliver en udfordrende dag i morgen, men det skal vi sgu nok klare. Kein problem. Ingen problem. Det blev også en udfordrende dag i dag. Meget mere, end vi havde regnet med, faktisk. Så nu har vi lært lektion. En svær sidste dag. Vi glæder os til Champs-Élysées og Champagne og hotellet i morgen. Vi ses.